Fucking hacker. Men så man glemmer, at man gør det der reverse balls og shutter doors. Hvad fuck tror du det? Du skal lige holde kæft til mig uden grund. Du er nede ikke forstyrre ham der. Det er ikke nu. Jo, men du sagde inde på Roblox, så skal man tusind et billede. Jeg skulle bare ind i min balls på mig. Tag min døre, mand. Vi beat dem op, Nikolaj. Tag min bag.